Det første, du møder, når du logger ind i Effekt Launcher, er dit dashboard. Her får du et hurtigt overblik over dine projekter, dine aktiviteter og de kommentarer, der måtte være tilføjet i de projekter henholdsvis aktiviteter, du er en del af. Du får mulighed for hurtigt at se, hvilke projekter du er projektleder for, hvorvidt de er til tiden, eller hvorvidt de er forsinket. Det samme gælder aktiviteterne, hvor du kan se, hvilke aktiviteter du bliver informeret om, og hvilke aktiviteter du er ansvarlig for. Her gælder det samme, at den røde prik viser, at aktiviteten er forsinket, den grønne viser, at aktiviteten er til tiden, og den grå viser, at det er en aktivitet, der er kommende.